Hej folkens! Hej folkens! Velkommen til en video, som jeg ved, nogle af jer derude faktisk har ventet på, at vi skulle lave igen. Fordi, mega lang tid. Hvis I husker de gamle dage, hvor at vi lavede Candy Japan. Så jeg er ny serie. Candy Japan var en gammel serie, vi havde på Robin Samsi i sin tid faktisk. Ja. Og så rykkede vi så over på den her kanal. Jeg tror faktisk aldrig, den nåede at komme med over på Robin og Samsi. Jo, det gjorde den. Det? Jo, i hvert fald. Det er en gammel serie, hvor vi bare unboxede en kasse fyldt med slik, der kom direkte fra Japan. Ja, og som der så hed, det hed Candy Japan selv. Og så hed det så Candy Japan, men i dag bliver det lidt anderledes. Fordi vi stoppede nemlig med Candy Japan, fordi at vi begyndte at få duplicates. Vi begyndte seriøst at få det samme, vi allerede havde før. Og vi havde på et tidspunkt, der havde vi 10 bokse stående. Og det tog så like et halvt år at åbne dem alle sammen, for det var sådan, det var for meget det gode. Mange ting er blevet for gamle og så alt muligt. Yeah. Så vi tog en pause, og nu har vi så prøvet, eller Sami, hun overtalte mig. Jeg nåede lige at overtale, søske. Det er, at vi skulle købe Tokyo Treat i stedet Tokyo for. Tokyo Treat. Det er like guden over japansk slik, af hvad jeg ved. Det skulle vist være the big stuff. Okay, du giver mig høje forventninger lige nu. Ja! Lige sådan lidt, du ved. Hvis du nu er nogen, der sidder og tænker, hey, jeg vil også have sådan en der, bare lige advarsel, bare lige, du skal bare vide en ting. Fragt og 12 alene er like 300 kroner eller sådan noget, 350 kroner eller sådan noget. Bare lige så du bliver, bare lige så du ved det, at det, du betaler mere for fragt og 12, end du betaler for selve boksen. Tokyo Treat er som sagt guden over japansk slik, fordi det her skulle ikke kun indeholde slik. Det her skulle faktisk også, som vidt jeg har set, faktisk indeholde forskellige ting inden for slikgenren. Så der skulle også være drinks, der og skulle nu være slik, der skulle være nudler. Oh. Og hvis jeg ikke husker forkert, skulle der faktisk også være kidset. Nej. Tak for at I med, folkens. Dagens video er slut. Ses. Det eneste, der er nice, ikke? Prøv at se. Den er faktisk totalt åben. Hvor er det fedt, at pakken har åbnet den. Den er så overfyldt, den ikke kan være i kassen. Det er et godt tegn i hvert fald. Så må det betyde, at der er masser af indhold. Bare du, hvis du spørger om, hvad for en boks det er, det er januarboksen. Det er fordi, den lå i Japan i 3 uger, før den blev sendt. Så vi har ventet længe på den her bagbord. Der er stadig lidt rod i hele verdenen efter corona, ikke? Så, ja. Men som sagt, hvis vi ikke kan komme til Japan, jamen, så må Japan komme til os. Yes. Så ved du hvad, skal vi ikke bare åbne bagsen, fordi man skal åbne den her? Oh yeah. Yeah. Okay. Er I klar? Ej, det er ikke godt. Ej, føj. Tak for som. Okay. Har vi papirer med? Okay, jeg ser allerede. Var det ikke noget med, at det her, det var noget, vi fik med, fordi vi lavede et abonnement på 3 måneder, så derfor så fik vi en pistache KitKat med. Det lyder faktisk legit lækkert. Det står bonus! Bonus! Det er noget med, at den her boks her har et eller andet med. Altid har en eller anden mærkelig kit. Den her gang har den en. Den her er også sær. Den har. Det er kaffe au latte, så det er kaffe med mælk. Mælke-KitKat. Kaffe-mælke-KitKat. Hvis der er noget i Japan, der kan få, så er der at have mega wack og weird KitKat-smag. De har mega mange underlige KitKat-smag derovre. De har også nogle, der smager godt til gengæld. Havde vi ikke også en gang en? Jo, vi havde en gang en, der var med wasabi, havde vi ikke? Jo, vi har også en med wasabi, det er rigtigt. Det fik vi for lang tid siden. Det værste er ikke det der med wasabi, ikke? Vi har før til, jeg tror Halloween. Der lagde jeg dem i vores skål med Halloween-slik. Der tog folk mig, men jeg kunne ikke lade være med at grine lidt sådan et lol. Og den er stadig godt fyldt, den her boks her. Det må være noget chips. Det er nogle grønne chips. Er det en pære, der ligger på? Chips. Er det edamame-chips? I think so. Så det er lavet ud af edamame-bønner, eller hvad? Altså, jeg ser bare, det er grønt, så tænker jeg bare. Oh my god, jeg genkender den her. Nej, det er det ikke. Den her, det er ikke det, jeg troede, det var. Det er også små chips der. Den lille fisk, den er sådan. Det her, det ligner noget til kattene. Hvorfor ligner det her kattemad? Det her, det ligner seriøst kattegodbider. Jeg tror, det er den jordnød chips eller kiks. Er det her potato chips eller sådan noget? Kan jeg vide, hvad det så smager af? Smager frø. Hold op, hvor er der mange ting i Hold den der, her. Der er meget. Okay, her kommer der faktisk nogle nudler, der ser spændende ud. Japanese ramen, det værste er, når jeg ser pakken, ikke? Jeg føler faktisk, det er en, jeg har haft smagt derovre i de der små convenience store. Den er vist no meat. Nå, så har jeg nok ikke smagt den. Det ved jeg ikke, om vi har. Altså, vi har smagt lidt af hvert dog engang. Prøv at se, den er mega sassy. Den er sådan, ja, ved du hvad, du har bare spist en ramen. Du har bare lige den, kan du. Nej, det er de der snacks, der bare siger. Der har vi den der sodavand der. Den har vi prøvet før, har vi ikke? Det har vi prøvet før. Den har vi haft før, så. Har vi det?
Den har vi ofte kendt i Japan. Det er de der små tabletter. Oh god. Men det der, der har den der hvide sodavand der. Yep. Oh, den er så genkendelig. Den er så whack. Det ligner også det samme, men bare meget mere voldsomt. Det her ikke. Det ligner sådan, du ved, det der meme der med, hvor man får en større og større hjerne. Cider? Nå, det er tyggegummi. Oh! Hvad er det her? Det er tyggegummi. Der er fire forskellige. Den ene af dem er mega sur. Det er roulette. Det er tyggegummi roulette. Det er en roulette. Åh, det lyder sjovt. Prøv at se. Vi har en drink. Ja. Den mega patchy. Vi har fået en mega patchy. Der står noget med noget milligram. Er det her en, jeg tror faktisk, det er en energidrik? Vi har fået en japansk energidrik. Altså, kan det slå X-Ray og alle de der og Red Bull? Nej, det er sådan noget, en sådan tørret riskiks. Næsten. Det er de der fisk. Den ligner lidt, som om den har fået sådan pels. Det lyder ikke godt søde. Oh my god, der er også endnu en af de der. Åh, de plejer at smage godt, de gode. Det her ligner også basically sådan en, sådan, hvad hedder det, de her dentastiks der. Vi har fået en japansk dentastiks, ja. Guys. Begge til mennesker. Til mennesker, ja. Selvfølgelig. Jeg ser en lille side regnbue. Der er også en... Pocky! Det er chokoladepocky! Det ligner en... Det er pocky med kakaopulver på. Den ser spændende ud. Hold op, der er mange ting i den her boks. Nej, du er det. Og så til allersidst... Boksen er færdig. Ej, se hvad vi har her. Vi har et kitset. Sviskes absolut favorit. Og det sjove er, at det her skulle vist være krystaljelly, af hvad jeg kunne se. Så det er basically sådan nogle... Sådan, i designet skulle det ligne sådan noget diamant noget, men det skulle vist være sådan noget gel. Der står faktisk også, at det er den tungeste boks, de nogensinde har lavet, tror jeg. Det er godt førstehåndsindtryk. Jamen, jeg ved ikke, om vi bare måske tager det fra en ende. Det, der skulle være med de her KitKat, ikke? Det skulle faktisk være, at de her KitKat er ikke nogen, du kan købe normalt, hvis det er nogen, der kun er i den her boks. Så er der sådan nogle exclusive. Men det er vist exclusive. Også det der, det er vist også. Altså, pistache synes jeg lyder endnu mere lækkert, for jeg elsker sådan noget som pistache-is. Men lad os prøve kaffe. Jeg kan godt lide kaffe-chokolade som lille, faktisk. Og der er faktisk sådan en af de der er to stænger i. Nice. Have a break. Have a KitKat. Honestly. Looks like this. Looks pretty white to me. Okay, det smager faktisk godt. Jeg er ikke så meget til kaffe med mælk. Ja, jeg har ikke så meget til kaffe-chokolade længere, som jeg var før i tiden. Men jeg synes faktisk, at der er mælk, gør faktisk bedre. Hvad vil du rate den? Fra 0 til... 3 stjerner. 3 kun? 3 ud af 5. Jeg kunne godt give dem sådan 3,5 ud af 5, faktisk. Du skulle lige opgradere, hva'? Ja, jeg synes faktisk, de er gode. De bliver nødt til at have en energidrik, fordi vi skal have noget energi. Det skal vi nemlig. We need the energy. Og så siger vi bare... Does taste like Red Bull og taste Japanese. Hvad er det der for... Ej, hvad? Eftersmagen! Eftersmagen smager af medicin. Den er blå! Ej, hvor underligt! Det smager af mint. Jeg får eftersmagen af mint. Det er sådan en, der bliver... Ja, det er man får! Den bliver curly i munden! Vent, hvad? Hvorfor bliver jeg kold i munden? Eller om jeg følte, at jeg blev sådan, du ved... Som om man er sådan... Ens hals er bare ikke ved at sige... Nu dør du! What? Hvor den mærkelig, den her! Det er sådan en rollercoaster af smag! Det der er... Altså på en måde, og så resumere smagsoplevelsen med den her. Den lugter af grape. Den smager af medicin. Og den giver dig en curly eftersmag, så du føles kold i munden bagefter. What, hvor den mærkelig. Hvad vil du give den her stjerne? 2. Jeg tænker også 2 eller sådan altså, noget. Altså, den er okay. Det er en oplevelse, men det er ikke noget, jeg nogensinde vil købe igen. Jeg vil hellere have en europæisk energidrik. Ved du hvad, jeg gerne vil prøve? Jeg vil gerne prøve en mamme chips. Det lyder så mærkeligt. Det lyder virkelig whack. Det er god. Hey, du fik den! Got it. How does it smell? Det lugter faktisk godt. Seriøst? Ja. Du skal vise chip. Okay, chipen er ikke så grøn i virkeligheden. Den har faktisk nogle små grønne pletter. Jeg ved ikke, om det er en god eller dårlig. Den dufter faktisk okay, ja. Det smager rigtig chips. Not bad. Jeg har aldrig troet, jeg faktisk ville kunne lide grønne chips. Jeg har faktisk lyst til allerede at rate dem her nu. Omkring sådan 3,5-4 stjerner. Det var faktisk også det, jeg ville sige. Ja, jeg vil også 3,5-4. Men altså, hvis vi nu var gæster, og vi fik serveret de her, så kunne jeg godt finde på bare at sidde og så bare nappe dem. Jeg synes, det næste skal være en af de her små godbidder her. Hvad med den her dentastik? Den er dentastik. Vi prøver dentastik. Den her pøvesesmag, den her. Vi ved godt, det smager bare korn. Nej, vi skal stadig smage. Nej. Jo! Det er sådan noget... Men så tager vi den først. Look at this. Ej, det ligner sådan en korn dog. Den har et hul i midten. Prøv at se, du kan se ind i den. What? Hvorfor kan man det?
Er det fordi, hvorfor kan man se ind i den? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive den her smag. Jeg kan, jeg sidder bare der, der tænker, lol. Nej, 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 nej. Den er sådan lidt så sur og crisp og smelter på tungen. Den er whack. Min officielle vurdering af den der, det er 1 ud af 5. Jeg vil nok whack. Også, han får nok også en stjerne fra min side. Den er. Jeg synes, vi skal prøve det her. Okay, den der lyder til gengæld sådan noget, der er godt. Det er den der kakao eller chokolade. Åh, den ser god ud. Hør det der lige. Det ligner en kæmpe dentastik. Nej, det er en rutebil. Det er en dentastik. Nej, det er rutebiler. Det er en dentastik. Det ligner en rutebil. Skriv ned i kommentarerne. Det ligner en rutebil. Dentastik. Det smager af riskager med chokoladesmag, basically. This is good stuff. I like that. Det er sådan noget, der godt måtte, man godt måtte købe i Danmark, ikke? For sådan, du ved. Ja. Yeah. 3 kroner, ikke? 5 ud af 10. Nej, 5 ud af 5, undskyld. 5 ud af 10? Hold op, det blev en downgrade. 5 ud af 5. Det vil jeg også sige. Den er god. 5 ud af 5. Du spiser næsten det hele! Hvad er det her for et stykke, jeg får? Du æder den op på en bid! Hvad er det? Det er vist karamel, sovs og peanuts. Åh, det er sådan en chunker. Jeg tror, der er sådan nogle bitte små nogen. Og jeg kan ikke se en skid. Det ligner stadig kattegodbid. Det ligner stadig en kattegodbid. Men så er det faktisk, det, det er også noget med, at det faktisk skulle være karamelsovs med peanuts. Skal vi prøve? Ja. Okay, de er ikke dårlige. Det er også igen de der, der er farlige. Ej. Det er sådan nogle, man bliver addicted af, hvis de er på bord. De smager faktisk rigtig godt, dem der. 5 ud af 5. 4,5 ud af 5. 5 ud af 5. Den er god, når den er. Se, nu har vi også haft noget andet, der er crack. Så har vi de her små fiske. De her små, så se, den der fiskstak. Den er bare sådan, havet er skønt. Den synes, havet er skønt, og derfor er jeg pakket ind i en pose og bliver masseproduceret til hele verden. Hvorfor ligner det her ost? Det er fisk. Det er små fisk. Let's dig in. Jeg vil sige, hvis der er noget, de smager af. Okay, lige efter den var færdig med at spise den, der vil du mærke det. De har en sær, de har sådan en sød, sær eftersmag. Men hvis der er en måde, jeg kan beskrive dem på. De smager meget asiatisk. Det smager som om, at du er i Japan lige nu på en eller anden måde, og du spiser sådan en cracker, du har fået fra sådan en fremmed mand eller sådan noget, der lige giver dem til dig. Jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skal beskrive det. 3 ud af 2,5. Jeg tænker også, jeg vil godt give den 2,5 eller 2. Det er ikke super god. This! Jeg har ingen tiltro til mere. Det er sur sød sovs. Men det er sur sød, der skulle være sammen med cabbage. Så det vil sige kål, hvis jeg ikke husker forkert. Det lyder vildt mærkeligt. Lugten er vildt vegansk. Nå, det ligner sådan små kartofler. Det ligner sådan små, hvad den hedder, ostekugler. Sådan. Det er sådan små kartofler. Okay. Den bliver bare så pulver i munden igen, den her. Og den her, den siger bare... Er meget bizarre. Den smagte først surt, og så begyndte den at smage, du ved, sådan urtet. Og så sagde den bagefter... Nu sidder den fast på mine tænder. Skal du lige skylle ned med? De får 1 ud af 5. De er ikke så gode, de her. 1 ud af 5, den er. De her. Det er små kiks, og så skal man dyppe sovs på dem. Åh nej, bare please se, hvad en god sovs, og ikke sådan noget, pøllesovs. Okay, så hvad jeg kunne se på billedet der, man bare skulle sådan jit sovsen ud over cracken. Ej, hvad er det for noget sovs? Brun sovs. Jeg hader noget. Det er som at lave knækbrød eller noget. Så jeg har fået smørt det rundt om nu. Det ser krydret ud, det her. Der har vi sådan smurt sådan pølle ud over det her. Ikke dog i mos. Der var lige 0 ud af 10 nej, der. Det der. Det er 0 ud af 10, det der. Føj. Kiksen er bedre uden sjovt. 0,5 ud af 5. 0 ud af 10. Ulækkert. Ja, det er sådan noget, du giver til dine gæster for at straffe dem. Ja, selvfølgelig vil du gerne. Nå, jeg tror du vil have den der. Nej, jeg tænker faktisk på de her. Okay, de der små fiskekiks. Fiskekiks er sådan en rigtig klassiker. Jeg tror, det var kostart. Åh, hvis det er kostart. Det lyder godt. Det lyder, jeg elsker kostart. Altså, og de er bløde. Det er ligesom sådan en kage. Okay. Og hvis det koster smag, så må det være godt. Skal se den? Look at that fish. Ej, den ser faktisk ikke glad ud der. Den ser faktisk så sur ud. Den har sådan et kaj-energy over sig. Jeg kan ikke lide dit ansigtsudtryk. Det smager blød brød med kondensmælk. Mm. Jeg vil hellere have haft dem med det der red bean face, hvor de er sådan sprøde i stedet. Det smager faktisk okay godt der. Der er et eller andet ved dem. Jeg synes, det virker sådan lidt off på en eller anden måde, så jeg er ikke så fan af dem igen. Lidt whack. Hey, se, der er noget, vi ikke er enige i. Wow! Altså, hvis man har sprød, så er den 5 ud af 10. Så er den 5 ud af 5. Det er en 4,5 ud af 5, den her, tror jeg. What? Så højt! Den er god, den her. Jeg vil have givet den 1,5 ud af 5. What?
Er den så dårlig? Der er et eller andet ved smagen, jeg synes er sådan lidt off. Jeg ved ikke, hvad det er. Har du mistet smagssansen under corona eller noget? Den er ikke off, den smager fint. Men jeg synes, vi skal prøve den her sammen. Okay, den har vi prøvet før. Ja, jeg tænker da også. Bringer den ikke sådan lidt minder frem og smagen, når man har smagt noget? Det værste er, der står faktisk, at den skulle sådan fisse i munden. Så. Det her er ikke gejst. Det ligner ikke slik. Skal vi skåle? Skål i randmuesodavand. Ved du, hvad jeg kan sammenligne? Jeg ved allerede, hvad jeg kan fortælle, hvad det her er. Kender I de der halskæder der? Ja, det smager de der. Hvor man så bagefter sidder og bare sidder og æder dem og sidder på sådan ram, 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 ram. Det smager det. Det. Det er præcis det samme smag. Jeg kan godt give dem en 3 ud af 5. Der er ingen, der går ud frivilligt og køber en halskæde. Men når halskæden ligger i en skål med slik, eller man får dem af sin for eksempel bedsteforældre eller sådan noget, så bliver man da glad, fordi det smager godt. Hey, seriøst, vi har 4 ting tilbage. Vi har 4 ting tilbage. Vi har 5. Du kan ikke finde ud af at tælle. Vi har 5. Den her der er væk. Vi skal ikke lave noget kitsæt. Det er derfor, vi smager på gode ting, inden vi prøver. Hvorfor skal vi smage gode ting, inden vi smager noget, der smager poop? Skal vi prøve kitkat? Pocky! Pocky! Det er samme yndlings. Ja, yeah, jeg skal Pocky. Det er så sindssygt weep at kunne lide Pocky. Det er vist en winter special edition. Smagen af chokolade kan kun få os om vinteren, du ved. Ja, det er vinter. Wow! God, men, de er mega fedt. Men lad mig lige høre, hvad er det specielle ved den her Pocky? Fordi det her, det er bare... Det er bare almindelig chokolade. Det er bare almindelig Pocky. Altså, hvis I ikke ved, at Pocky er normalt, det er bogstaveligt talt, du ved, ligesom... Det er almindelig snacks. Okay, guys, det er Japan, basically den japanske ekvivalent til saltstænger. Det er det basically... I kan se det direkte, hvis I kigger på, hvordan den ser ud, ikke? Du ved, saltstænger, men gode. I kan se, det der, det ligner saltstang. Det er basically en saltstang, men med chokolade i stedet for. Det er saltstænger med attitude. Meget bedre. Skal vi prøve? En god overgang. We need to try this. Verdens største cliffhanger, fordi... Seriøst, vi gør sådan her. Og så var mit ansigt helt mørkt. Og så bagefter, så gik vores kamera og sagde, den er for varm. Jeg kan ikke optage mere. Lige der var vi to bidet slukket kamera. Ja, men jeg kan sige en ting. Det smager godt. De er gode. De er faktisk virkelig gode. Men hvor mange har du et? Du har sådan hele pakken! Jeg prøver ligesom at fake den ved at være sådan, den smager godt, den her. Det er slet ikke, fordi jeg spiser næsten hele posen. Jeg kan godt lide dem, okay? Vi burde faktisk lave det Pocky Game. Du får den gode side, det er snød. Du har et så mange. Den grovheder den. 5 ud af 5. 5 ud af 5. Den er rigtig god faktisk, den der. Det er sådan noget, man gerne vil købe igen. Det er egentlig bedre Pocky, den der. Ja, det er faktisk bedre end det originale. Den er virkelig god. Det er meget tyk chokolade, der er på den der. Fuck. Det er 3 ting tilbage. Nej, vi har nudler. Dem sætter vi et klip ind af nu. Se, hun er interesseret. Nej, vil du også gerne have nudler, chili? Det er lige noget for hende. Se, hvor meget hun glæder sig. Hold op, du ser træt ud, chili. Du har også bare fisset rundt hele dagen. High five. Yay! Det var en god high five, den der. Det er sådan rigtig, På det? Yeah! Okay, Chili skal lige have en godbid før, så laver vi vores godbid bagefter. Vi følger den, vi følger guiden. Slavisk. Open it up, pour the soup, pour hot water ind. Du ved, ligesom alle andre nudelpakker. Jeg synes, det virker meget som min livestream, hvor jeg sidder bare sådan og går rundt med kameraet og sådan står og laver alle mulige whack. Det er ikke engang løgn. Hvis I har lyst til at følge livestreamsene, så er det inde på Twitch, faktisk. Det er twitch.tv/robserop. Der sidder Sami også med hele tiden. Vi sidder faktisk tit og laver aftensmad. Vi laver faktisk... Ej, det er som at lave almindelige nudler. Det her risikerer at være... Det her, det er flydende, ikke? Er det sådan soja? Det dufter godt. Prøv at se, det er sådan helt... Det er sådan tyk-flydende. Det er ikke bare sådan noget sovsede soja. Minutter, folkens. Og så er det good to go. Da, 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 da. We got the nuts. Se, det her det er rigtig Tokyo treat. Experience the Tokyo, guys. Skal jeg slubre, ligesom japanerne gør? Er det varmt? Wow, kogende vand er varmt. Den er sådan spicy. Det smager ikke dårligt der. Jeg vil give den en 4 ud af 5. Hvad med dig? Suppen er lækker. Det er også en 4 ud af 5, den her. Nudlerne er gode, og suppen smager faktisk godt. Det eneste, jeg lige kunne fikse, det var lidt mere sådan ekstra indhold.
KitKat. KitKat med pistachio. Pistachio. Det er sjovt, at jeg har faktisk spurgt folk inde på Instagram, hvad det var. De troede, den her KitKat var, fordi jeg postede sådan lidt diskret billede. Sådan lille billede af var det her, hvor man kan se sådan bladene. Og det er sådan sjovt, fordi jeg kan godt forstå, hvorfor folk tænker det, de troede, fordi den er jo grøn. Så der var rigtig mange, der tænkte grøn te og matcha. Der var også en, der gættede wasabi, men det var det godt nok ikke lige helt. Wasabi har vi haft en gang før, faktisk. Ja, men pistachio lyder sindssygt godt. Jeg har glædet mig til at prøve det der. Det der lyder ikke dårligt, det der. Prøv at se farven. Like, det her, det er sami farven. Jeg kan allerede give den en 5 ud af 5. Jeg tror allerede på, at det her, det er godt. De ser altså gode. Pistache passer ikke sammen med chokolade. Det smager af nødder, der er grønne. Altså, det smager af Nutella, faktisk. Jeg synes, de smager lidt af Crunchy M&M's. De der blå crispy M&M's-poser smager de faktisk. Men jeg vil ikke gætte på pistache, faktisk. Jeg vil heller ikke gætte på pistache. Jeg vil mere gætte, det var at du havde sådan noget. Altså, jeg vil håbe, det var en 5 ud af 5. Det er det ikke. Men er det en 4,5? Jeg vil stadigvæk gerne have dem. De får også en 4,5 ud af 5 fra min side. Så har vi faktisk kun én ting tilbage. Vi har to sæder! Ja, én. Har dine briller bare sådan et filter, der bare hedder anti-kitset eller sådan noget? Det er mere, er det den, vi skal prøve nu? Eller er det roulette-tyggummi, vi skal prøve? Fordi det er nu, de sjove slik kommer. Giv mig tyggummiet. Skal vi prøve tyggummiet først? Vi skal sige åh, som ham her mand på posen gør. Kan det her ikke blive en Twitch-emote? Så det her, det er russisk roulette tyggummi. Så der skulle være 4 tyggummi, og så skulle en af dem så være mega sure. Okay. Okay, de ligner alle sammen hinanden. De ligner alle hinanden. Åh nej, der er virkelig... Prøv at se. Take your work pen. Der er virkelig ingen måde at vide, hvad der er hvad. Skal vi bare prøve at tage en? Jeg tager den med. Okay, så tager jeg den her. Okay, så dem, som trækker deres ansigt indad, det er dem, der så har tabt. Ja, så hvis vi ligner Kai, så ved man, at man har tabt. Det var ikke den her. Bliver din sur lige nu? Nej. Altså. Det gør min. Nej, jeg har allerede fået den! Er det den? Fordi min smager bare det der sodavand der. Den bliver meget sur nu. Og smager godt. Men så det var meningen, du skulle lave det her ansigt. Det ved jeg, får I andre ikke også det? Kender I ikke det? Når man spiser sådan noget der, så begynder man at få sådan lidt varmt i ansigtet. Jeg vil mere kalde det her russisk roulette i, hvordan man får allergisk reaktion. Hvilken en giver en allergisk reaktion til søske? Næh. Det er godt. Det er godt, vi lød tør. Vi har ikke mere tilbage. Den der var da godt nok kedelig, de andre. Jamen det er det. De smager bare, de der er bare en mildere version. Hvad er det der? En 5 ud af 10? Men... Altså, jeg vil sige, ideen med at have sådan en roulette noget, det gør den, det får den højt op i stjernerne. Det er sjovt. Så jeg vil sige 4 ud af 5, fordi de andre smager sådan lidt whack-agtigt. Og de smager okay. De smager okay. 4 ud af 5. 4 ud af 5 er sådan meget solid. De kom lige lidt højere altså, jeg vil sige, på grund af det der. Den jeg fik, den var 5 ud af 5. Jamen, jeg gerne have smagt. Den var god. Den var seriøst god. It's it! Yeah! Vi skal lege. Jeg kan ikke få noget at sige det. Vi skal ikke lave noget jivlippy jelly. Den ene er blå. Det ligner seriøst sådan, like... Ja, vi er gerne med sommeren et eller andet. Det er en stjerne med en stjerneting. Time to add some glam to your new year. And it's tasty too. You can make your own super cute gel jelly with this awesome DIY kit. Here's how to make it. Jeg burde blive sådan en kommentator, hvor jeg sagde, please ansæt mig. Step 1. Pack the package and separate the small rectangular tray from the jewel shaped mold by cutting it. Step 2. Fill the tray with water to the upper waterline. Add in the pink sachet. The pink? Der er ikke nogen, der er pink! Jeg har ikke fået nogen pink! Der står faktisk også pink. Der er også pink på selve indpakningen! Chotomate! Den pakke, der er pink, det er ikke pink! Så må den der være pink. Tror du ikke, den blå er pink så i deres verden? Bare vent, jeg har givet os det forkerte indhold. Nej, men hvis man ser på farven, så er den jo faktisk blå på. Stir well, pour into the mold. Det er vel fint blandet. Step 3. Fill the tray with water to the lower water line. Add in the yellow and stir well. Pour into the mold. Step 4. Finally mix both in the mold well and place in the fridge for 10 minutes. Then enjoy. Sandhedens time er lige her. Yeah! What? Er den blevet jelly? Den er sindssygt boing, boing, boing. Skal jeg bare smaske den på? Ja, eat den. Det ligner slet ikke ligesom far!
Altså, det er et hjerte. Jamen, det ligner... Den er bare ikke så jewelry. Det var ikke, når du skulle have de der kanter. Jeg kan godt lide, hvor meget bounce den er. Det ligner, du ved, en vandmand. Ej, Svist, nu gør det endnu mindre lækkert at spise. Der er sådan små guldstykker inde i. Stykkerne er blandet godt rundt. Det ligner ikke et stykke smykke. Skulle vi have haft en ske til det her? Du har allerede smagt på den! Ja! Det er vandmand. Vi har literally lavet en vandmand, guys. Hvad skal vi kalde den? Skriv det ned i kommentarerne. Hvad skal vi kalde vores lille ven her? Tobias. Jeg gider ikke spise det med en ske. Du vil hellere spise jeg den. Jeg æder ikke den der. Hvad er du for en usilviseret noob? Jeg æder den ikke færdig. Jeg henter en ske. Det ligner i hvert fald ikke et stykke smykke længere. Det smager faktisk ikke dårligt. Altså, det er ikke det værste, de har lavet i en kitbox. Hvorfor ender alle kitbox altid med at blive til splat? Det smager faktisk godt af splatterbørre. Det smager det der sodavand igen. Hvis jeg ikke tager det, så kalder jeg mig altid som en kylling. Altså konsistens. Den er sådan lidt snottet. Nej. Ej, kender I den her følelse, at man har en vandmand, og man sådan pff, i med hænderne? Det der. Det er ikke et sygt smykke, det her. Det er en vandmand, I ser på bordet. 2 ud af 10. En for effort. 2! 0 ud af 10. Du ved, effort for faktisk, at man selv skal lave slikket, det kan jeg godt lide. Jeg kan give den på en for, at den faktisk... It tried. Og det er ikke smager af droge. Så 1,5 ud af 5. Nå, så fik man alligevel hævet lidt. Men jeg vil ikke æde det der. Det er klamt. Ja, det vil jeg heller ikke. Så er det jo 0! Okay, 1 ud af 5 så. Ej, den er meget sjov. Ej, hvor er det sjovt at lave. Jeg æder det ikke. Nå, okay. Madspil. Det er lidt snottet. Madspil. Men ved I, hvad det betyder? Det betyder faktisk, at det er slutningen på denne her omgang her af Tokyo Treat. Og ved I hvad? Jeg synes faktisk, det var rigtig sjov. Og den overraskede mig faktisk lidt, den her bokser. Jeg regnede med, at den ville være... Til prisen, hvor jeg regnede med, den var lidt mere whack. Men hold da op, hvor har der været mange ting i den her boks. Der har været virkelig meget. Der har også været mange gode ting. Der har også været mange dårlige ting. Der er nogle ting, man kommer til at gemme. Men hvis I godt kunne lide det her Tokyo Treat, så endelig meget gerne kommentere det ned i kommentarerne. Og glem ikke at smide et like, fordi hvis I liker, så ved vi, at I kunne lide det. Og så ved vi, at I kan lide, at vi har faktisk købt 3 bokse på én gang, så vi får 2 bokse mere. Og hvis jeg ikke er helt... Og så skulle den næste boks måske være noget valentines. Bortset fra, hvornår vi så end får den. Det kan være, at vi måske får den til marts. Who knows? Vi ved ikke, hvornår vi får den. Det er nok, altså, den her, det er januar-boksen, og vi er i februar. Men stay tuned for that. I hvert fald vil vi i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye bye!